sammen og velkommen til mine julekalender. I dag er det den 21. december, og vi skal åbne 21 jule i min kalender. Find nummer 21. Nummer 21 er lige der. Der er det uden hjerte. Fint. I dag skal vi mane en lille julemand, ligesom da vi tegnet på det andet, den er manet, og det er bare med to. Ja, det er bare hyggeligt. Så jeg starter med det. Med det samme. Den kommer til at sige sådan her ud. Så jeg synger ham op. Vi skal finde os til din ting. Og det er jeg mener, og det er den aller sidste i mit krydspil. En engel til, og jeg regnede ikke med, at jeg skulle få en til. Men det fik jeg. Selvfølgelig skal den også op og stå der sammen med de andre, så jeg skal gøre det med det samme. Nu vil jeg sige tak for, at I så med. Håber på, at I dagens afsnit. Håber på, at vi ser igen med igen i morgen, hvor det er den 22. december. Og det bliver bare så vigtigt i morgen. Fordi i morgen skal vi tegne noget mere, tror jeg det var. Ja. Så fik jeg selvfølgelig. Som I peger. Hej hej. Hans uge skal også hoppe skype. Og så går den til. Og jeg ikke. Og skud nogle kommentarer. Hej hej. Husk at ønske jer. Alle mine fans.